hvis man har nogle mørke render under øjnene, så putter man det derunder, og så ellers så gør man det i T-zonen, for ligesom at highlighte lidt. T-zonen er her i panden, og så ned her på næsen. Og det er jo det, hvis jeg havde stået her, så var det lidt nemmere. T-zonen er her. Og så vil jeg gerne have, at I concealer lidt, altså oven, ned. Panden her kan I starte med. I tager en lille dub, og så laver sådan nogle streger op. Så kører I ned på næseryggen, og lidt her på overlæben her. Okay? Og så her. Prøv at starte med det. Overlæben. Det er bare de 2 streger her. Gør bare sådan. Ja, og det skal man også. Ja, ikke for meget op i panden, det skal bare sådan lige være i T-zonen. Jeg venter med under øjnene. Nej, det behøver jeg ikke. Under øjnene også. Øjenområdet. Skal du ikke tegne det? Så der. Så tegner jeg. Man må meget gerne bruge sine fingre til at dubbe det her på, også ligesom da I påførte jeres fugtighedscreme. Det giver en bedre effekt, i hvert fald lige bagefter. Enten dubber man med sin finger eller med sin beauty sponge. Som er den svamp, der ligger derovre, der er orange. Men du skal vel ikke se sådan her ud? Du gør det rigtig fint. Altså, ja, præcis. Og så nedad. Det har du gjort. Så under øjet, så gør du sådan her dupper. Og kører det sådan lidt ned langs kinden. Okay. Lidt op her. Det ser rigtig fint ud. Det her, det retter vi bare til bagefter. Fordi det der er med sådan en matte concealer, det må gerne sidde og virke lidt. Så det skal ikke køres ud med det samme. Nu tager man det bare på, og så blender vi det ud bagefter. Okay? Så pande, næseryg under øjnene. Er vi nået så langt? Skal I have noget mere concealer, eller hvad?